jeg tænkte til sin øvrigt AGF, at det var en hyggelig kamp, skulle spille i efteråret, og nu er lige pludselig alligevel død. Nummer 1 mod 12, det kan ikke blive mere bundgys end det her, så der skal meget at spille, og vi må bevise i dag, at vi skal høre til i Superligaen. Ja, der var dømt gyser i bedste Stephen King-stil, da AGF i dag gæstede Viborg i en kamp om overlevelse, ære og en plads over stregen. Og til gyserkampen fik Jesper Fredberg en marerids optakt. Danny Olsen måtte melde fra under opvarmning, og så måtte Sorin erstatte Patrick Passanen, der i bedste gyserstil havde pådraget sig en makaber skade, da han i går væltede ind i et drivhus og måtte syes med små 20 sten. Petri er glædet ud. Han er kommet til skade med sin arm og scorer sig ind og var på hospitalet i går aftes, så han er ikke kampdygtig i øjeblikket. Undertegnet har også set billedet, det gys skånes i dag for, men det var meget sigende optakt for Fredberg, for han skulle gå galt i dag for AGF og den hårdt prøvede træner. Det startede ellers så positivt for AGF. Spillere og fans var iklædt trøjer med sloganet AGF 12. manden. Man må sige, at de i dag fik en fuldstændig suveræn opbakning til bundbraget. En opbakning, der dog senere skulle blive til ukvemsord, der sammen med trøjerne blev slynget ned mod banen. AGF kom ellers flyvende fra start her ved Osama Akadas. Fin afslutning for ham, der dog ikke helt finder målhjørnet. Viborg havde topscorer Dalgaard som eneste mand fremme, og de ledte efter hurtig bolde op mod ham. Og det er lige ved at blive farligt her, men det er lige til ingenting alligevel fra Dalgaard. Men altså en livlig start fra begge mandskaber. Så var det som om opgørets vigtighed begyndte at fæste sig i hovederne på spillerne. Det blev lidt mindre løsluppen, og det blev kun til halve chancer for de rødklædte aarhusianere, der ellers var toneangivende i bundkampen. Aris Carvalius proklamerede før kampen, der var fokus på det defensive. Det skabte også næsten ingenting i første halvleg. Det gjorde AGF dog her. Kæmpe chance til Jesper Lange, der bør få meget mere ud af den chance. Og han får altså også en stor mulighed få minutter efter. Det er Lange i dybden, og det der, det skal han altså gøre meget, meget bedre. Skidt og Lange, der altså bespor to store muligheder i rap. Og hvad er forskellen så på AGF's egentlige angriber Jesper Lange og Viborgs Thomas Dalgaard? Ja, her kommer svaret. Det er mål og skarphed. Se bare her, Dalgaard, der gør det til 1-0 til Viborg. Stensikkert er topscoreren, der altså sender Viborg i fuldstændig ekstase. Godfredsen fighter forbilledeligt, og så stik imod spiller chancer, fik Dalgaard pludselig muligheden og pladsen. Og det her, det er derfor, han er topscorer. Det er, fordi jeg scorer de chancer. Jeg snakkede lidt med Lange om, faktisk inden jeg gik i gang med halvlejen, at han ville ønske, at han havde de kompetencer, men der var også mange ting, jeg ønskede, at han havde af hans ting, så en blanding af os to, det kunne blive farligt. Ja, må det ikke, Brian Sting havde valgt Dalgaard, hvis han fik muligheden for det. Fredberg og AGF kunne i hvert fald godt have haft brug for ham, for i dag blev gyseren til mareridt, da hans tropper virkede paralyseret i starten af anden halvleg. Der tager det en kollektiv eftermiddagslur, og så kan Kevin Mensah altså gøre det til 2-0. Fuldstændig ugeneret Dalgaard, der løber ned og finder Kevin Mensah meget uselvisk af topscoreren. AGF fortsatte med at brænde chancer, Viborg derimod, de scorede på alt, hvad de skabte. Her Marcel Rømer til 3-0, der er altså spillet omkring en time, og så er de altså foran med 3. Det blev altså også slutresultatet, hvilket sender Audi og Company over nedrykningsstregen og skaber forløsning i Viborg. Det er sindssygt fantastisk. Vi er rigtig glade, og vi er rigtig tilfredse med det resultat, vi har leveret. Men når det er sagt, så skal vi skal glæde os i dag, og så i morgen så skal vi på den igen, fordi vi har en endnu vigtig kamp i søndag. Så ja, vi er rigtig glade lige nu, men der ligger endnu mere arbejde på. Aarhusianerne ligger nu sidst i Superligaen, og deres forsømtede forår fortsætter med kurs direkte mod nedrykningen. Den går rigtig, rigtig ondt, og den er rigtig, rigtig hård. Men bare sige forskellen, det er jo, at vi ikke er skarpe i den anden felt, hvor vi skal være det, og så var Viborg jo også skarpe, og jeg synes, der er nogle gange på vores bekostning også, at vi ikke fik gjort tingene færdige. Lige om lidt, der ligger vi, som vi har ret, og vi har ikke scoret de chancer, vi skal, og vi har lukket nogle alt for dumme mål ind. Og det kan man ikke gøre i Superligaen. Og vi skal rejse os igen, og nu må spillerne ud og spille frit. Der må ikke være nogen hæmninger overhovedet, fordi vi skal ud og jagte det her. Og det tror vi stadig på, men er ingen tvivl om, at vi ikke har spillet bolden over på vores egen banehalde i øjeblikket. Man har det jo helvede til, altså. Det er jo frustrerende og irriterende, og ja, det er ikke specielt sjovt. Det er bare... Det er noget lort for at sige det lige ud. Vidste du, at AGF nu har lukket mindst ét mål ind i 16 kampe i træk? Det er første gang, det er sket siden 2005.